Okay, ligesom Louis. Er det ikke andet? Skal du ned? Jeg prøver at sætte den ned. Den er ned og lege, tror jeg. Hej Henning. Ja, hej. Det er desværre, at komme for sent. Der er udsolgt. Jeg har også rigeligt med den. Du har måske et par stykker til salg. Hvad laver du? Hvad laver du? Han er bare glad for piger. Ja. Han er så fed, så han ikke engang kan gå. Ja, han bliver jo altså nok noget i julebenet med den der benstilling, han har, kan jeg se.